Yes. Jeg har jo nærmest lavet 10 videoer i dag. De der John venter på bedre tider. Men jeg kom til at tænke på grund til, at jeg har 3.000. Jeg har 3.200 kroner mere om måneden. Men hvorfor jeg ikke har så nogle penge? Og det har jeg så først fra juli rigtigt. Men hvorfor så ikke, at det skulle være nok og sådan noget? Jamen, det er simpelthen fordi, at de penge forsvinder jo ind på min... Altså 3.200, de 1.500 forsvinder ind på min shopkredit. De andre 1.500 forsvinder ind der på min kassekredit nummer 1. Så synes jeg, har jeg 200 kroner mere om måneden jo. Det er derfor, det er så åndssvagt. Min økonomi er simpelthen så ødelagt, at selvom jeg får 3.000 mere om måneden, 3.200, jamen så har jeg ikke penge nok til mad og sådan. Fordi det er jo ikke meningen, at jeg skal leve af penge af min kassekredit. Altså, jeg skal jo ikke leve af penge med overtræk min shopkredit og min kassekredit hver måned. Det er jo meningen, at jeg skulle kunne leve af de penge, jeg har tilbage, når jeg har betalt mine regninger og sådan. Altså, det der er jo stadig over 6.000 kroner, jeg skal betale. Men det er fordi mit... afdrag på min shopkredit blev så trukket af min førtidspension nu. Jeg gemmer ikke det der afdrag, det er jo så trukket på min kassekredit de 3 år. Så der kommer selvfølgelig så penge ind på min kassekredit nummer 1 her. Det er jo bare en til en gang. Det er bare en gang om året, jeg skal købe eller en omsvag til 5.000 og sådan. Så kan jeg starte forfra. Nej, det er en gang hver halve år, jeg køber en anden til 3.000. Et eller andet sådan et kamera her for eksempel. Køb på et kamera, så kan jeg starte forfra med at afdrage sådan. Men halvanden år er det der frivilligt forlig færdigt så. Men altså, jeg skal ikke gå og overtrække næste halvanden år, så jeg skal tænke på, hvordan jeg kan komme ud af det der. Så du kan se, min kassekredit er jo næsten, det er 2 gange 1.600. Og så 1.500 min shop, det er altså næsten 4.700 plus 500 frivillige forlig plus 254 plus 1.000 kroner restskat. Så der er altså stadigvæk over 6.000. Så der er altså mange, og selvom min kassekredit falder lidt, hvis min kassekredit falder med 200-300 kroner, jamen så er det stadig 6.000 kroner om måneden. Så bliver jeg færdig med den restskat til november og sådan noget, men så kommer der en ny restskat af YouTube penge. Så, men altså, jeg tror den eneste løsning der er at satse på for den subkredit jeg har brugt 600 kroner på i dag. Få den ned på 0. Det er min eneste chance for at komme ud. Få den ned på 0. Så jeg har 1.500 mere måned om til næste jul. Og 500, så jeg kan få 2.000 mere måned, det er så de penge, jeg skal leve af engang. Det er de penge fra min afdrag til min shopkredit, fordi det er frivilligt forlig. Det er de 2.000 kroner, jeg mangler. Det er de penge, jeg mangler. Men jeg må prøve at se, hvordan det går fra juli. Så og med juli har jeg så kun 1.800 kroner så. Så det er også ved at være, når det er ved at være så mange penge, når det er 1.800 så. Så begynder det at være så meget, jeg godt kan leve af det. Så er det nok til lidt mad og rugbrød og cola så. Så jeg kunne prøve fra juli, prøve at være med at tage penge på mine kassekredit og sådan. Men jeg skal altså have sådan en. Altså det er ikke nok at have 1.800, når jeg skal have sådan en til 900. Så men det må jeg så købe af mine YouTube-penge. Må købe sådan en med det samme. Her. Køb sådan en der igen. Den 26. Køb en med det samme. Fordi så har jeg så de 1.800 i juli. Cirka 1.800, og så kan jeg så bruge... Skal min gamle mor måske have nogle penge til benzin? Skal have en 500 kroner til benzin også, tror jeg.
Det er noget, jeg har besluttet. Hun skal have en tank for benzin hver morgen nu. Og hun har ikke tid til at vente. Hun har ikke tid til at vente til, at jeg får ordnet min økonomi og sådan noget, for hun er snart 80. Hun er ikke her om 5 år måske. Så det er ikke sikkert, hun kan køre bil om 5 år. Så hun skal have noget benzin nu og sådan. Det nytter ikke noget, ja, hvis jeg får ordnet med økonomi om 5 år. Fordi så er min mor snart 85. Så det så trækker sig bare selvfølgelig lidt tid. Trækker sig lidt. Det er ikke nok gå noget ved. Nej, når jeg får 2.000 kroner i YouTube-penge gratis, så er der altså også 300-400 kroner til benzin. Sådan ser jeg på det i hvert fald. Jeg har også hævet, jeg har hævet penge nu. Jeg har hævet lidt benzin. Det er benzinpenge. Det er ikke til mig altså. De er her. Så det skal hun have hver morgen. Og så 400, når min YouTube penge sammen. Det er så en tank fuld benzin, jo, og så noget kaffe. Så det er så bare ærgerligt, så købt noget kaffe her. Nej, det har jeg det helt fint med, fordi jeg kommer til at lave rundt resten af mit liv og gå og bruge mine penge åndssvagt. Så det er nu, at jeg er 65 år om 8 år. Så jeg drikker mit penge op et eller andet sted og bliver gammel. Så er min gamle mor ikke mere her måske. Så nu er der ikke noget, jeg sidder som 65 år og arbejder af. Jeg skulle lige have givet min gamle mor på 1.000 kroner. Det er så set lidt for sent, hvis hun ikke er mere. Ud af, hvordan jeg kunne, altså det er jo åndssvagt, du kan godt se, det er åndssvagt at have 3.000 mere om året, og så ikke have nogen penge ekstra hver måned, men det er simpelthen fordi min økonomi er så ødelagt. Så det er jo meget enkelt, de der 3.000 kroner, der er så 3.000, der forsvinder ind, 1.500 kommer ind på min kassekredit, 1.500 min shopkredit, så er der så 200 kroner mere tilbage. Altså, det er ikke meningen, at jeg skal bruge de der kreditter hver måned. Så må jeg prøve fra, juli. Må prøve fra juli og lever de penge der tilbage. Skal stoppe videoen inden 9 minutter.